Kære DTU'ere, her i januar måned havde jeg fornøjelsen af at sige velkommen til 300 nye diplomingeniørstuderende. Det er folk, der har en retning i deres studie, der i den grad er fokuseret på at løse de problemstillinger, som vi som samfund står overfor. Det er en opgave, som i allerhøjeste grad kræver original tænkning, kræver kreativitet. Og lige præcis det her med at lave nye originale idéer, det at være innovativ i virkeligheden, det er en af de ting, der er meget karakteristisk for de diplomingeniører, vi uddanner. Og som en del af deres studie, der er det faktisk også sådan, at alle de diplomingeniørstuderende i dag, de skal igennem et forløb, der hedder innovationspilot. Innovationspilot er et forløb, hvor de studerende kommer ud, bliver stillet over for en konkret opgave, formuleret af en virksomhed, en opgave, som virksomheden har behov for at få løst, og lige præcis det med at bringe ting til praktiske løsninger, det er jo det, der karakteriserer vores diplomingeniørstuderende. Fordi de er jo i virkeligheden de elitepraktikere, som vi har så meget brug for i samfundet. Faktisk er det sådan, at 80% af vores diplomingeniører laver deres afgangsprojekt i direkte samarbejde med en virksomhed, med erhvervslivet, med industrien. Og det er vi meget, meget stolte af, at det sker, for det er også en vej til, at vi får overført den nyeste viden mellem universitet og det omgivende samfund. Hvis man skal karakterisere diplomingeniørerne, så er det ikke noget, man gør med få ord, men jeg vil dog sige, en ting, som vi kan holde fast i, det er DTU's mission. DTU's mission, som jo siger, at vi skal udvikle og nyttiggøre naturvidenskab og teknisk videnskab til gavn for samfundet. Og er der noget, diplomingeniørerne er, så er det at være til gavn for samfundet.